Og hvis vi så kigger fremad, og det er jo altid godt at kigge fremad, resultatet af den her sæson gør jo, at man er kommet i Champions League. Og der har lige været lodtrækning, og det bliver en tur til Ukraine og Kiev, og en til Klagenfurt, og så en til Rune nede i Frankrig. Jeg tænker ikke, at I allerede nu kan sidde og sige, jamen det er sådan og sådan og sådan, og kender holdene så godt. Men hvordan ser I frem til en af de første opgaver i sæsonen, og forbereder sig til Champions League? Og vi siger til lodtrækning i det hele taget. Jeg tror, det var rigtig fedt sidst, vi var og spillede Champions League. Den riktigt kul att mäta sig med andra håll i Europa. Jag tycker det var bara positiva. Det var mycket bussåkningar och många täp, men det var en god upplevelse. Och jag hoppas vi får en god upplevelse i år igen och att vi kanske får lite bättre resultat också. Att vi kan ta några vinster. Det gjorde vi jo også sidste gang. Vi skulle have vinst i Vestrøm. Ja, men jeg tænker, at vi skal have vinst. Ja, det er sådan en lille også, detalje. Men det er vel en annorlunda år nu med de här OL-länderna som vi möter. Så att, det är ju, ja, vi har inte mött något av dem innan, så det är svårt att säga exakt hur de är, men jag tänker bara att vi siktar på att gå vidare i alla fall, så att så får vi se hur vi står oss. Känner ni i hela tiden något till någon av de hold här? En lille anelse om kring noget af det? Dig der holder dig en dansk mål med. Jag tror helt klart att det är goda håll. Det har vi märkt. Vi spelade Continental Cup för några år sedan också. Där det var inte samma lag, men det var ungefär på samma nivå. Riktigt goda håll. Så det tänker jag. De här också är. Men just en dansk målvakt vet vi att. Jag vet inte, jag har en kontrakt nästa år också. Ja, han har spillet. Okay, ja. Så då får vi möta en dansk i alla fall. Men jag spelade i Frankrike för många år sedan och då var jag Rouen goa. Men det är 10 år sedan tror jag, så att jag vet inte om. Men då jag räknar med att de är goa nu också. De där Donetsk har inte mycket kännskap till. Jeg har ikke tænkt at tage over og scoute lidt på dem derovre. Hurtige reser. Nej, men det findes vel. De har en video der også, så at, det skal vi nok kunne løse lidt forberedelse. Ja, jeg tror, man kan se sådan her på det, at fra et sportsligt perspektiv, der er Klagenfurt må være favorit i puljen. Ikke? Det er klart, det kan vi jo. Men så tror jeg, det er tre rimelige jævnbyrdige hold, der skal spille om den sidste plads. Og det kunne da og top 2 går videre og til 8-delsfinalerne, og det kunne da være sjovt med et dansk hold i Champions League 8-delsfinalerne. Så det bliver helt sikkert svært. Så er der jo selvfølgelig lige det arbejde bare, at logistikken kunne dårligt have været faldet meget værre ud, ikke? Der er ikke nogen enkeltture. Der er sådan en 1300-1400 km imellem alle destinationerne. Så der er ingen tvivl om, at det bliver der er noget også uden for banen, der skal gå op i forhold til, hvordan får vi grebet det her an. Samtidig med, at det bliver en balancegang, ikke? For samtidig med, at så det her kommer til at fylde enormt meget for os i sæsonstarten. Samtidig med, at vi jo også ved, at det er et race til 16 for at komme i Final Four. Og det har vi også ambitioner om at komme næste år og sådan noget. Så der bliver en. Det bliver en stor mundfuld sæson opstarten for os næste år. Og vi kigger jo også ind i, at vi jo, kan man sige, sidste år eller forrige år, altså året efter, vi var blevet mestre, altså i den sidste Champions League-sæson, der kom vi jo faktisk rigtig skidt fra start i ligaen. Det fik vi så vendt, der kom vi faktisk for. Jeg tror, vi tabte de første 4, så tror jeg, vi vandt de næste 12 eller 13, ja, et eller andet vandt de 9 af 11 eller et eller andet derefter. Vi vandt i hvert fald, så vi nåede at redde det og komme med i form. Men det er jo selvfølgelig sådan nogle ting, vi taler om, hvordan sikrer vi os, det her, som i NHL, tror jeg, man kalder det cup hangover, ikke? Altså sådan det her med, at vi får drengene ned på jorden igen, og nu er det en ny sæson, og nyt hold, der skal finde sammen, og nyt hold, der skal skabe sin egen identitet næste år. Nu kom du jo ind på det, Morten, omkring det. Mit næste spørgsmål, fordi det havde jo nemlig en effekt på den sæson, da man var Champions League sidst.
kigger så over på trænerne. Er jeres opstart, bliver den anderledes i år, end for eksempel den var sidste år? Kampene ligger jo allerede, som de husker tidligt i september, allerede med første runde i Champions Hockey. Så bliver det en kortere sommerferie, eller kommer I til at træne anderledes i opstart? Det er vel ungefær samme opstart. Det blir litt færre treningskamper. Men annars er det veldig stort sett det samme. Jeg synes også, der kommer til at være en forskel måske med de hold, vi kommer til at møde nu i Champions Hockey League nu her. Der har vi måske mere puk og mere, altså større chance, end vi havde mod nogle af de andre. Mm. Så vi kan også hurtigt bruge det til at finde vores eget spil igen på en anden måde end en sidst, hvor vi forsvarede os meget. Det skal vi ikke være for fint til at sige. Men her håber vi selvfølgelig på lidt mere lige kampe, og det kan vi jo også bruge, at vi så får træningskampe på højt niveau, og så udvikle vores spil derfra, og dermed gør os klar til sæsonstart. Lad os sige, at det var ordene frem mod den nye sæson. Vi ser i hvert fald rigtig meget frem til, og glæder os til at komme i handen igen forhåbentlig. Tak skal I have. Selv tak.